Det er dejligt at være på muren og ikke møde muren, som man jo snakker om. Hvordan er det for dem at være afsted så langt væk hjemmefra uden deres familie? Ja, men altså, det kunne altid være sjovere, hvis de var her, men vi ved jo alle sammen godt, at der er ikke meget tid til private sysler her på sådan nogle ture her. Altså. Sådan er det også, og det ved børnene også efterhånden. Mor og far, de går lidt ud og ind af, hvad hedder sådan noget, skydedøren på Malienborg i det meste af efteråret normalt. Det er ikke så unormalt det her. Hvad vil de fortælle deres børn, når de kommer hjem om turen her? Vi har klaret muren, og det var sjovt, og de skal mandag på et eller andet tidspunkt. Tak til deres børn, I hørte.